Går du og leger med tanken om at flytte i egen bolig, men synes, at processen virker vildt uoverskuelig? Ved du for eksempel ikke, hvor du skal starte med din boligsøgning, hvordan man jonglerer en økonomi, eller ved du ikke, hvilken bolig du egentlig søger? Bare rolig, du er ikke alene. Det kan være vildt svært, når man er ung og skal finde egen bolig, og det er helt normalt at have mange spørgsmål. Derfor laver Ungdomsrådet Kors i samarbejde med Egedal Kommune workshops for dig, der er ung i Egedal og overvejer at flytte i egen bolig. På workshoppen vil du møde andre unge, der går med samme tanker som dig, og i fællesskab vil I tage de første skridt på rejsen til at finde egen bolig. I vil blandt andet skulle tale om, hvilke boligmuligheder I har som unge, hvordan man får en økonomi til at hænge sammen og meget mere. For uden det praktiske, så vil det også være nogle hyggelige timer i selskab med andre unge, hvor at I kan hjælpe hinanden videre og dele erfaringer over aftensmad. Så kom og vær med på et spændende forløb, der nok skal hjælpe dig til at gøre din boligsøgning skarpere. Skriv til mig for at høre, hvornår næste forløb er og om der er plads til dig. På mail camilla@urk.dk eller på telefon 41 88 28 27. Det er helt uforpligtende og gratis. Vi glæder os til at se dig.